En væsentlig del af social- og sundhedshjælperens arbejde er at stoppe smitteveje, både for borgerens og din egen skyld. Direkte kontaktsmitte er, når vi rører hinanden, og vi derved kan overføre skadelige bakterier eller virus til hinanden. Indirekte kontaktsmitte er, når vi rører en genstand, en anden også har rørt ved. Det kan være dørhåndtaget til toilettet eller andre steder, indkøbsvognen i indkøbscentret eller penge. Luftbåren smitte er smitte, der kommer igennem luften. Det kan fx være insekter og andre ting, der sætter på vores morgenmad, når vi sidder udenfor og spiser. Dråbesmitte er fx nys, hvor vi får influenza og forkølelse. Det er også vigtigt, at du kender til køkkenhygiejne. Det er utroligt vigtigt at adskille kød og grøntsager, når du skærer dem. På grøntsager findes der fx jordbakterier, du ikke skal have blandet i dit kød. Så brug altid 2 forskellige skærebrænd. Som social- og sundhedshjælper skal du ofte hjælpe med at genopvarme maden sammen med borgeren. Her er det vigtigt, at maden bliver varmet op til minimum 75 grader Celsius for at mindske risikoen for de sygdomsfremkaldende bakterier, vi kalder patogene bakterier. Du skal også være meget omhyggelig med din egen hygiejne. Derfor skal du bruge håndsprit til ikke synlig snavs og vaske dine hænder, når du har synlig snavs på dine hænder. Når du vasker dine hænder, er det vigtigt, at du er grundigt overalt på dine hænder. Læg mærke til de farvede steder, du ofte glemmer. Imellem fingrene, tommelfingeren, omkring neglene. Så husk at være grundigt og tage dig god tid. I arbejdet som social- og sundhedshjælper, så er ringe og smykker en meget, meget dårlig idé, om ikke benyttes. Omkring ringene og smykkerne kan bakterier nemt gemme sig. Du kan videregive til syge og svage borgere.